De her små tåskillere, de er helt fantastiske, fordi du kan skille alle tæerne på en af. Man kan se, hvad størrelse, altså hvor den skal bruges. Den er lidt større i den her, i den ene ende end i den anden ende, og i den store ende, det er selvfølgelig ved stortåen. Så du sætter den på her. Lige over alle tær. Jeg har for eksempel min lille tå, den har tendens til at ligge tæt op ad nummer 4 tå. Sådan. Men den sidder simpelthen sådan her, og den er ikke ubehagelig på. Du får heller krampe i tæerne, fordi den er blød, så din tær får egentlig lov til at bevæge sig. Du kan selvfølgelig ikke bruge den, hvis du har sko på. Godt bruge den med en løsere strøm. Og så kan du egentlig bare have den på i løbet af dagen. Den er også super god at bruge, hvis du godt kan lide at lave fodøvelser. Fordi når den her sidder og hjælper dine tæer med at være adskilt, jamen så er det ikke kun tæerne, der er adskilt. Du får også luft op i din mellemfodsknogle. Det vil sige, når du laver øvelser for dine fødder og dine tæer, så hjælper det faktisk bedre, fordi den skiller dine tæer op.